Det her er Dansens Dagerdansen 2012. Gratulerer med dagen. Jeg er Mathias Jenbutz, og jeg er glad for at kunne præsentere Dansens Dagerdansen 2012 sammen med mit crew, Deep Down Dopism. Okay, lad os tage første del af dansen, og husk det er spejlvendt, det vil sige, når jeg tager min venstre hånd, så er det din højre hånd. Første trin er med venstre fod til siden og højre arm, step ind. Højre fod og venstre arm, step ind. Så går du til venstre, højre, venstre og hop op og step. Præcis det samme til andre side. Step. Og med højre, venstre og hop op. Så stræk armen op med knæet. Gå ned og åbne op. Og nu med højre og gå med venstre fod. Højre fod 2 gange til pop. Så tager du venstre fod og slider ind. Og gør præcis det samme. Nu med højre. Gå med venstre. Højre. Højre. Er du klar? 5, 6, 7, 8. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lad os tage del 2 af dansen, og husk det er spejlvendt, det vil sige, hvis jeg tager min højre hånd, så er det din venstre hånd. Okay, vi begynder her fra del 1. Det første vi gør er at slide mod højre og tage venstre arm stort og ned. Og modsat. Højre arm, venstre fod og ned. Groove hop. Frem. Siden. Op. Siden. Og herfra går vi slow motion. Højre fod, og så tager vi venstre fod, 7 og snu på rundt. Herfra går du med højre ben og højre arm ned. Og venstre albu op. Venstre ben. Slide ind. Så bouncer vi til højre, midten, højre og snu. Og vi gentager igen. Højre, venstre, slide ind. Højre, midten, bounce og stop. Og vi begynder her fra del 1. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lad os tage del 3 af dansen, og husk at det er spejlvendt. Så det vil sige, hvis jeg tager min venstre fod, så skal du bygge din højre fod. Og det samme gælder hænderne og den anden fod. Så det første vi gør, når vi er kommet her, det er at tage
hånden manipulerer foden. He, to, he. Så løfter jeg knæet op med min hånd til, hvordan håndledet bøjer, og går ned. Kryds. Og det samme igen. Op og ned. Smid. Og så tager vi den højre side. He, to, he. Jeg bygger albuen. Løft op, kryds ned, snyd. Igen. Løft op, kryds ned, snyd. Så åbner vi op til venstre. Krydser bare. Så både ben og arme er krydset. Og åbner op igen til venstre og går hele vejen ned. Så hopper du ud. Krydser venstre ben over, ud. Over, ud og sammen. Så går vi til højre. Helt det samme. Kryds. Højre. Kryds ned. Og ud. Så tager du højre ben over. Åbn. Op. Åbn. Op. Kast armene op. Med en gang. 5, 6, 7, 8. 1 og 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 og 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7 og 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7 og op.